Mensah med en foræring. Mensah løfter det i kassen. Brøndbys ellers så solide defensiv smuldrer til sidst. Og i aller sidste minut finder fra feltet Ibrahim Said. Lave tynde på. Det er godt lavet med de lange ben. Det kommer lidt akavet for Mensah, men der har lavet en del fejl allerede i dag. Kan denne her blive kostbar? Det kan den! Den koster en udligning. Og selvfølgelig er nu Sigge Mensah. leverer og hjælp fra Hvidovre. Sainz for Viborg. Mensah. Vestergaard. Magnus Vestergaard. For Viborg. Mensah. Vestergaard. Han bliver rykket i Mensah derinde. Han får kontakt, og Vestergaard udligner for Viborg. OB's. Bliver ved med at smide bolden væk, og så spørger han, hvad I det? Og det er en god aflæg her. Serginho har muligheden, trækker den over til sit højre ben. Serginho finder plads, så finder mål. Radit serverer at rode sig ud i. Godt lavet af Mensah. Så sigter over mod det bagerste område. Mensah på tværs, det er fremragende. Hættet. God længde på. Mensah forlænger. Og bund. Nogensinde vil det være for OB. Her kommer Mensah igen for Viborg. Slår tilbage. Vester. Ja, det er så Isak Jensen fra en spidsvinkel. Mensah. Det er en kæmpe chance til Arno Sigge Mensah. Det er selvfølgelig en stor redning af Den der kasse. Og det er også rigtig godt. Han er fuldstændig fri. Men mistimer. Eller have dem på kanterne. Isak Jensen trukket over til den modsatte. Mensah med برازيلي خوان 2000 هدف التقدم بامتياز الجزائري يصنع ربيع الترجي. الشباب بلوزداد التقدم. احمد سيد زيزو. احمد سيد زيزو علي يوسف يتمكن من هز عن طريق بودبوز يوسف لابن البرازيل ايفرتون دا سيلفا. الله الله الله